Okay, så jeg er på en mission for at finde Danmarks bedste pumpkin spice latte. Og vi har hørt, at den måske er på Fred's. Så nu vil Annika og jeg tage ind og teste den. Og se om det er det værd. Let's go! Bag is secured. Den er beautiful. Look at her. She's a masterpiece. Annika, hun har taget den med. Jeg taster også limonade. Vi lige mixe den. Jeg elsker, at der er en masse foam oppe i toppen. Det føler jeg virkelig slay. Hun var også ret sød hende, der var den. Ja, hun er vildt sød. Very beautiful. Fucking smuk. Ja. Let's taste her. Det er mega god, men det er jo ikke derfor, vi er her i dag. Jeg ved ikke. Jeg føler, at den er mere looks, end den er taste. Prøv lige skummen. Hvad smager? Altså, jeg kan jo ikke lide kaffe, så. Hey, jeg er faktisk lidt skuffet over den her. Jeg synes, den er bedre end andre ice latte, jeg har smagt. Ja, det er en god islatte, men det er ikke en god pumpkin spice latte. Den er virkelig flot, så for udseende og smag til sammen vil jeg give den en 5 ud af 10. Den her, den er 8 ud af 10, den er lækker. Hvad smager den? Ja, og der er sådan stykker af ingefær i, faktisk. Fucking god. Ellers matcha er også god. Den her, den er bare ikke mig. Og side note, den koster 57. Jeg føler er okay. En god størrelse. De andre har også været oppe i den price range, så det er åbenbart bare det en pumpkin spice latte. Den koster i København. Jeg føler, at det er en fair nok pris. I forhold til, at den ikke var sådan mega god, så er det lidt skuffende.